Så, øh, <laughs> der er gået lidt tid siden sidst, ekstra. vi sidder lige for på Freewheels øh, Impressor, øh, og øh, øh, jeg tænker lidt, at vi skal lige prøve at kigge på, hvem der har snudt min selv, fordi der, der er sikkert en, der har snudt min celle, øh, fordi jeg var faktisk rimelig god til at, øh, at holde min celle, vil jeg sige, øh, altså, altså, det blev, øh, altså, jeg holdt den, jeg betalte for den i sådan en lang tid, Øhm, um, ja, det glemte jeg så til sidst. At det var den her, vi havde her. Var det ikke det? Det var den her, tror jeg, vi havde. Den her. Det er simpelthen RAS 32. Øh, nej, RAS, der har taget den. Den, den var altså fin. Um, men uh, i hvert fald, så... Uh, så der sker, der sker ikke så meget af den her video her, men jeg vil bare lige sige, at, uh, at, at jeg er tilbage. Forhåbentlig. så <laughs> so, yes, um, der, kommer, der kommer en video i overmorgen, som er rimelig, rimelig fucking fed, synes jeg selv. Og så har jeg et, et projekt i ærmet øh, Jeg tænker lidt øh, så, øh, det, det er rimelig fedt øh, Tænker jeg I hvert fald selv Hvis, det, hvis folk vil øh, øh, Dem jeg skal gøre det med de, de, de er med på det Det håber de er øh, Jeg har ikke lige, jeg har lige Skrevet til nogen af dem Men øh, det, det, det håber jeg de er Hvis de ikke er Så, så bliver jeg ked af det Men, men Det er de øh, det, det håber vi Men det er i hvert fald øh, Et rimelig fedt projekt øh, Jeg har gang i Og det, det kommer snart øh, sådan Om et par uger En eller to uger tror jeg Måske lidt Måske lidt mere, det ved jeg ikke. Øh, om, om, om lidt tid. I hvert fald i sommerferien. <laughs> der kommer der noget, øh, noget rimeligt fedt. Um, kommer der en, en rimelig fedt, øh, øh, det, øh, det skal I glæde til. Um, og så kommer der en rimelig fed video på tirsdag. Så det tænker jeg, at det skal glæde til. Og så er jeg back. Jeg er back for good. Så øh, det, øh, det håber jeg i hvert fald, det holder. <laughs> Ej, yeah, det er Så øh, det tænker jeg, jeg håber, at I... Det er, øh, det og hvis I ikke gider, så, så det er det fint nok. Så, så, så smid det dislike. Ja. det skal ikke, det skal ikke. Bare, bare, os bare, bare lade, som om, I kan lige kommer til at klikke forkert, så lige klikke like i for det, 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 er jo, det er jo 10 gange bedre. at klikke klik like. Er vi enige? Ja, det, det, ved jeg godt. Men i hvert fald, øh, der kommer en video i morgen Og øh, den, den er rimelig fed. Øh, og jeg tror godt, I kan lide den. Så... Øh, i hvert fald, så øh, glæder jeg til det, det, projekt der. Det tror det bliver sjovt, øh, fordi at, øh, det er noget, jeg har gået tænkt på i lidt tid, øhm, men øh, det, det håber jeg, at, øh, at de vil tage godt imod. Øhm, og øh, så har jeg også en, øh, en anden serie, jeg vil tage i gang med på et tidspunkt. Jeg ved ikke, om den kommer lige i for den er lidt tidskrævende, men øh, det er for noget, jeg gerne vil vælge i gang med. Øh, det handler om sådan noget med script, så hvis I kan lide script, så smid lige et like. <laughs> øh, skal vi se om vi kan ramme 1000 likes, den vi har. Det kan vi godt. Easy peasy, lemon squeezy. Jeg i hvert fald jeg tænker jeg vil lave sådan et Jeg kan godt slå det for det Sådan et Noget med script og noget med noget og sådan noget Så man kan lave Lave noget, det skal i se Men det kræver lidt tid At lave en del forberedelse Tror jeg, så det ser vi lige på Men det er i hvert fald ting jeg lave Det kunne i hvert fald være sjovt at lave noget med script Fordi der er mange af jer der har spurgt sådan Altså jeg kan godt se at på nogle af mine script videoer De har været sådan lidt Hvad skal man kalde det Kedelig, hvis man kan kalde det det. Det ved jeg ikke, om man kan kalde det. Men altså i hvert fald sådan øh, meget basale, eller sådan meget... Øh, meget, hvor man, hvor man sådan, hvor jeg bare beskriver selve, selve delen af, af et, øh, et script. altså sådan for eksempel, hvad en bestemt ting er, for eksempel et event eller sådan noget. Øh, men jeg, sådan, jeg tror, I, I, bedre kan lide, sådan, øh, hvor jeg laver øh, det sted rigtige ting, øh, sådan noget, som, det ved jeg ikke, hvad skal man kalder det, i min eller team eller bandeskrift, eller sådan, sådan noget ting. Uh, men det er i hvert fald noget, jeg ved ikke, om man kan kalde det. Jo, lidt lignende det, vi kommer til at lave. Uh, eller, det, det, gør, det, er det ikke, men... Uh, sådan, noget, sådan noget, lignende uh, Men i hvert fald det skal jeg glæde til Og så kommer der et stort projekt snart uh, Og så kommer der en fed video i, i overmorgen Den skal jeg glæde til Ellers må I have tusind mange gange Tak for at gøre med Og så undskyld jeg har været væk længe uh, Men der har lige været nogle uh, Der har ikke været så mange eksempler Der har været en Men you know. <laughs> Men i hvert fald, I må have tusind mange gange, tak for at skrive sig med, og så, så glæder jeg mig til, at, at, at der er jo en masse fede videoer til og en masse content, og uh, det, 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 skal, nok også blive, det skal nok blive fedt. Um, og uh, det, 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 bliver det sgu. Det bliver, det bliver lækkert. Det bliver crisp. Så I må have tusind mange gange, at, tak, fordi I gør sig med. Nu skal jeg lige sige, sige det ordentligt. Uh, og, så, og så ses vi bare i morgen Det gør vi. Gør vi ikke det? Det ved jeg ikke. det, det gør vi.